Nå, hej. Jeg har tænkt mig at lave en lille, kort julehilsen-video til dig, der hører med og er en del af kreativ uddannelse. Jeg vil først og fremmest sige dig tusind tak, fordi at, du følger og har valgt at tage sådan en beslutning om at være en del af kreativ uddannelse for de her 12 måneder. Og det er jo heldigvis meget unikke og meget forskellige, som I alle sammen er hver især, og det er jo faktisk det, jeg synes, der er helt vildt fantastisk givende. Og min hovedmission med, at du kommer igennem hele de her 12 måneders forløb, det er, at jeg kan se på blikket, om du fanger, hvad skal man sige, når du er nået til den her side, hvor du synes, at det her med, hvordan du bruger guldæggen i forhold til dig selv og i hele din kreative proces, det er det, der er det mest ultimative for mig. Men det, jeg også gerne kraftigt vil understrege, det er jo, at vi er på forskellige niveauer, og det er forskelligt vigtigt med, at nogle af jer har enormt meget brug for, at det er de praktiske eller lavpraktiske eller køreplanen i forhold til de sociale medier og Facebook og hjemmeside og alt det der, der skal være i orden. Og så ligesom guldæggen, de kommer sådan sideløbende eller et eller andet. Plus, hvor man ja, nogle gange oplever, så lige pludselig så laver det en turnaround, så er det mere det, der har fokus for at det andet sættes lidt i baggrunden. Og nogle har behov for, at det skal gå meget stærkt i starten, og andre har behov for, at det skal gå lidt langsommere. Men det vi alle sammen finder ud af, det er, at du kan ikke forcere det igennem, selvom det kunne være dejligt, at nogle ting gik hurtigere, men det her med at lære at nyde processen, og synes, at det er det, der er det fantastiske, i stedet for at måle i sig selv kun. Og det, der er også rigtig, rigtig dejligt at opleve, det er, når I hver især har fanget, hvordan I bruger guldæg i forhold til jeres egen proces, så begynder det at være rigtig sjovt. Og det der er jeg også rigtig gerne vil bruge den her lille julehilsen til, som er til inspiration til, inden du lige går på juleferie, så brug lige dagene, inden du tror, du skal trække hele stikket ud, men egentlig lad din underbevidsthed og din hjerne arbejde lidt for dig, mens du hygger dig i juledagene. Og det kan du gøre ved, at du helt klart og tydeligt går ind og brug nu den tid, det tager at lave dit powerflow. Og få struktureret det, du skal strukturere, og sætte det realistisk ind i din kalender. Men det, der er rigtig vigtigt, som du nu kan gøre i forhold til det her med at bruge de her juledage, og hvordan du lader hjernen arbejde for dig, det er, at du finder sådan 2-3 ting, som du godt kunne tænke dig at tage en beslutning om, måske først i det nye år. Men det kan være en beslutning om, hvordan vil du visuelt udstråle et eller andet på de sociale medier. Eller det kan være, at du skal finde på nogle nye produkter. Det kan også godt være, at du skal tage nogle nye beslutninger om, vil du være mere aktiv på den ene front eller den anden front eller et eller andet. Men jeg er helt ganske sikker på, at de fleste af jer sidder med sådan 2-3 vigtige spørgsmål, du skal tage en beslutning om, som fylder ekstremt meget op i hovedet. Og det der er det kunsten i det her, og som er helt unikt ved, at når du har lavet dit powerflow, og har ligesom lavet en struktureret plan for, hvordan du vil gøre og bruge juledagene, så simpelthen stil dig de her konkrete spørgsmål, få dem skrevet ned, og så mens du eventuelt måske danser rundt om juletræet, spiser ris eller mange eller andet, så lander de den her fantastiske idé til, hvad det er, du skal tage beslutningen om. Og det gør det, jo mere du i bund og grund slapper af og synes, det hele er sjovt. Så det er faktisk en lille julehilsen, jeg synes, du skulle tage med dig. Og ønske dig rigtig god fornøjelse. Jeg glæder mig rigtig meget til det nye år med dig. Og ikke mindst, så husk, at den 14. januar er der nytårsknald, hvor vi starter med bobler og styr på, hvordan vi vil bruge år 16. Samtidig så vil jeg gerne lægge op til, at der kommer til at ske rigtig meget i forhold til de diverse workshops, og der kommer helt nye workbooks tilknyttet hver workshop, så, som bliver meget mere præget af, endnu mere skarpt i, hvordan man bruger de her guldæg ind i din egen kreative proces. Og det vil sige, så hold også stay tuned med det, selve videobrevkassen, som også er på Lever din kunst, som der kommer mange flere spørgsmål og konkrete svar til her i det nye år. Så med det vil jeg ønske dig en rigtig glad jul og et rigtig godt nytår, og glæder mig til at se og følge dig endnu mere, fordi tak for det. Hej.